sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg prøve Musical.ly. Okay. Musical.ly, ja, det er bedre. Ja, og jeg har fundet en sang, jeg først vil prøve. Godt, det er den der. Jeg har øvet meget på den, og jeg håber, I vil synes, det går okay. Nu prøver jeg at sætte den lige her. Det hjælper sig ikke rigtig. Det bliver lige nødt til det her. Ej, jeg kan vælge ansigt. Ej, hvor sejt. Ej, det kan jeg ikke det her. Nu til lige at vende den op igen. Okay. Godt. Okay, jeg vil vælge et ansigt. Den der kan jeg godt lide. Jeg vil lige vælge om. Okay, nu prøver jeg. Ej, okay. Okay. Okay, jeg prøver igen. Okay, nu prøver jeg. Fem, 4, 3. Altså, det er fordi, den er på norm. Jeg kender godt det her ud og ind. Slet. Okay. Nu prøver jeg igen. Okay, det var lige. Hvad? I alverden er det alt, hvad der er. Okay. I'm happy og venner. Den her pige. Ikke hendes stil, nej. Okay, det er lidt dårlig musik, men det... Okay. Okay. Right. Am I tripping? Okay, jeg prøver den. Nej, ikke den der. Den her. Okay. Så skal I fortælle... Altså, så skal I se, hvor god jeg er. Jeg er her god til det her. Okay, det passer ikke. Okay, jeg skal lige vælge et ansigt. Jeg vil have det der
swag i ansigt der. Prøv at se. Det står jo ovenikøbet også swag. Yeah, okay. I'm gonna love you forever. Okay, jeg har ikke så lang tid tilbage, så jeg skal lige vælge det der swag. Okay, fedt. Og hvad gider den ikke? Okay. First time and I was like, baby, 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 always, baby, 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 no way, baby, baby. Okay, det var det for dag. Jeg synes, jeg er ret god. I kan se, hvor god jeg er. Okay, hej. I kan følge mig på Instagram. Jeg hedder AKK_AW. Hej.